Mener I? Så der er jo meget mørkt, fordi der er meget nikotin. Det er helt sort. Og så alt det der papir, som det skal skiftes. Der er luft imellem papir og væggen. Det ser creme ud. Det er meget fugtigt. Og så på hjørnet derovre. Så alt det der papir, det skal skiftes herinde. Okay. Derovre. Så der er nogle papir der, så man kan også fjernes. Soveværelser. Der har været en skab eller sådan noget, så det bliver fjernet, så det tog alt det der tapet ud også. Og der er loft, de skal også lave. Der mangler papir også på loft, og det skal sparkles og alt muligt. Og så herovre også mangler papir over det hele derovre. Her på hjørnet, det er også et eller andet, som det skal fjernes lige papir. Måske sætte noget nyt træ derovre, eller fjerne hele der. Syneri. Der er ikke noget dør. Væggen og loftet, det er ikke hvidt. I hvert fald, der er meget nikotin eller sort over det hele. Så der mangler papir i alle hjørnerne, som der mangler stuk. Det, måske skal vi også gøre det. Og kom her lidt til dig. Og så se herovre. Det er hele vejen. Hele vejen. Jeg har prøvet at blive lavet med polyfylde, men det var ikke lavet ordentligt, så hvorfor så det kommer skal ind fjerne. igen. Så nu skal man fjerne bare hele. Det hele. Hvad ellers så... Og så gulvet skal også laves. Se herover også. Så vi kan godt se gulven også. Det er rigtig grimt. Der er et eller andet på der, som det bliver smeltet eller sådan noget plastik eller sådan noget, det ved jeg ikke. Så det er helt gulvet, det skal slibes i hvert fald. Ja. Køkkenet, der er ikke så meget, men der er nogle ting i hvert fald. Ja, det skal males i hvert fald. Det skal males over det hele. Der er jo sådan nogle steder, som falder det hele. Skabet, det skal bare væskes. Ja, og så skabene herover, det skal males, for det er sådan 2-3 farver eller sådan noget. Mangler også lidt farver. Det mangler køleskabet, kan man se der. Og så herinde i, det skal også lige helt på væggen, det er også mangler sådan papir eller sådan. Men ellers vand og komfur, det var helt ok. Helt derovre også. Vente, fue al baño. Ya está durando mucho. Ja. Y en el baño Sådan. tiene que limpiar. Stuen. Gå ind i stuen først. Så det skal males selv helt på hjørnet derovre. Og så laver jeg sådan en vægge med polyfylder, fordi det er 300 millioner huller. Der er rigtig mange holder. Der hvor alt det der billede, det står henne. Der er skruer på væggen og alt muligt også. Paneler, de skal også males. Der står sådan en lampe skal der. ind igennem til at lave den der lampe. Der er et eller andet kældt derovre i hvert fald, så måske det er en elektriker, der skal komme og kigge på den. Og mange holder over det hele. Men herovre er rigtig meget. Det er rigtig meget, der skal laves i hvert fald hjem. Så golde også. Det er ikke så grimt som din anden, men det er også ikke særlig godt i hvert fald. Nu kan jeg godt se herovre. Nogle steder. Og så går vi nu på toilettet. Det er mig her. Der mangler nogle fliser og noget spejl. Det skal, den der skab, det skal også skal ordnes, og så der skal vaskes, og så der skal skifte papir, eller tapet herovre. Den her, det skal skiftes på den her nye jean, i hvert fald. Gulven, der er helt beskidt, og toilettet, det er bare, vi skal købe nogle, ja, noget andet. Ja, det var det. Så kan du sige.
hvor meget det skal laves. Så vi starter i dag, det er den... I dag? 16? Ja, og så vi arbejder stille og roligt, så vi se hvordan det går. Og her det er Louis. Se ja.